Danish Dynamite starter i dag hos kongerne af Næstved. Men det er ikke de sædvanlige festlige konger, vi møder. Deres planlagte åbningsfest af Club Forever Sindssyg er nemlig i fare. Sidst vi mødte dem, fik de stjålet alle deres penge, og de kan nu ikke betale for de lokaler, som de har skrevet kontrakt på. Det er klart, det er selvfølgelig et lille skridt tilbage, at vi mistede alle pengene, fordi Nabil fuckede op i det. Men nu har vi fyret ham, så nu kan vi nemt komme videre. Men seriøst, det sidder rutineret i dag. Det er hårdt der. Gør det ikke det? Ja. Ja. Vi må bare selv få styr på den kontrakt til det nye sted, så vi kan få den med Club Sindssyg. Det er ret vigtigt for mig, at den her åbningsfest bliver til noget, for Babe har sagt, at hun må komme uden kæreste. De to konger tager derfor hen til ejeren af lokalet, hvor Magic vil bruge sine rutinerede talegaver til at overbevise ham om, at de kan betale senere. Hej, ikke? Godt. Ja, vi skal lige have en snak. Vi har lavet lidt ændringer. Vi skal ligesom honorere udlejer på en måde. Med penge? Med penge. På en måde, hvor vi gør det på klods. De penge skulle have faldet i mandags. Hvis jeg kan få dem nu, så savsøger jeg fandme. Stedet har ikke været brugt i lang tid, så der er meget støv, og Peter han får pludselig en masse støv op i øjet, så forhandlingerne de bliver imidlertid sat på pause. Tilbage i Næstved har Peter trukket sig tilbage efter de noget intense forhandlinger. Jeg tror, han havde brug for en lille pause. Hans hoved var træt efter al den snak om teknikaliteter. Da det ikke tegner godt for åbningsfesten i aften, beslutter Michael sig for at ringe til ekskæresten Babe. Det er Michael. Det er klart, der er en minimal chance for, at åbningsfesten ikke bliver til noget. Så jeg ringer til Babe og hører, om hun måske er interesseret i at holde en Blu-ray-aften i stedet for. Jeg har lige købt Hunger Games. Jo. Jo, ja, så det gør vi bare. Det kommer bare herned. Okay. Jeg skal bare den her fucking klub op og køre. Koste hvad det koste vil. Jeg klipper mig skaldet. Nej. Jo. Nej. Jeg klipper mig skaldet. Nej, du smager som gør. Nej, jeg klipper det af. Det skal bare ikke ske. Det vil svare til, at Ryan Gosling, han gjorde det også. Jeg gider ikke mere, det gør lige meget. Hey, læg den. Læg den der trimmer. Det gør lige meget. Læg den. Stop, Magic. Stop. Læg den der trimmer. Tag sammen, hvad laver du? Jamen, jeg troede ikke, det kunne blive værre, men det kunne det, fordi lige pludselig så kommer Nabil. I skal jo tage sammen i konger. Prøv at se, jeg har et brev med fra borgmesteren i Næstved. Kære konger, det er med stor glæde, at vi fra kommunens side har fulgt jeres arbejde. Det, han har gjort, det er, at han har skrevet til borgmesteren i Næstved og fortalt om alt vores arbejde for ungdommen i Næstved. For at vise os taknemmelighed er der kulturudvalget blevet besluttet, at vi ønsker at støtte jer økonomisk omkring jeres nye klub. I ved godt, hvad det betyder, ikke? Vi får Club Sensi alligevel! Ja! Vigtigt! Du er fucking ansat igen! Ja! I Næstved er kongerne i fuld gang med forberedelserne til åbningsfesten i aften. Jamen klubben den kommer til at hedde Club Sensi Forever. Nu skal vi aldrig lukke den her klub igen. Og de har mange vigtige ting at nå. Vi skal have klubben op og spille så hurtigt som muligt. Vi har heldigvis rutinen til bare at banke det op hurtigt. Kongerne skal blandt andet have ansat nyt barpersonale. Og de har strenge kvalitetskrav til ansøgernes kvalifikationer. Er dine bryster ægte? Nej. Fedt. Hvis jeg nu siger navnet Magic, hvad tænker du så? Eventyr. Eventyr? Ja. Det er pissevigtigt at have ordentligt personale, når du har en klub. Så jeg går grundigt til værk. Hvordan vil du have det med at være sammen med din chef? Ikke noget imod. Det bliver et ja tak. Imens Peter ansætter nyt barpersonale, vil Michael overlevere noget af en overraskelse til Nabil. Og Nabil? Ja? Og nu er jeg sådan dig, der står for hele rengøringen. Du bliver chef for hele rengøringen. Er så kongen af rengøringen, eller hvad? Ja. Selvom vi er kongerne, så husker vi også på folk under os, og det er vigtigt. Alt er ved at være klar, og alt spiller sådan set, og der er lagt op til en rutineret, legendarisk rutiaften. Hvor er Magic hen? Det eneste, der mangler, det er sådan set Peter. Han er forsvundet. Magic! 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 Hvad er der galt? Hvad er det fucking hår, altså? Du har bare haft så mange frisyrer. Magic, hvorfor får du ikke bare cornrows? Hvad? Cornrows. I Næstved er det gamle diskotek Mary's blevet forvandlet til Club Forever Sindssyg. Rygterne er gået stærkt, så gæsterne er mødt talstærkt op. Der er dog én gæst, Michael især har glædet sig til at se. Det er ekskæresten Babe. Har du set Babe? Ja, jeg har ikke set hende i en halv time eller så. Har du set Babe? Nej. Nej, altså,
Jeg kan hurtigt lægge to og to sammen, og jeg bliver nervøs for, om han står og giver hende et stykke med Peter Lade. Igen. Magic! Magic! Og da jeg kan høre mig ud på toilettet, så må jeg indrømme, at så ser jeg rødt. Magic! Bum døren! Den er bare smuk. Ja, det ser godt ud. Prøv at høre. Jeg gider ikke hedde Magic. Bare kald mig for Peter. Ja. Magic er for mærkelig, mand. Ja, det var alt for mærkeligt. Har du været mærkelig hele tiden, eller hvad? Nej. Okay. Hey, gutter. Gutter. Ja. Åh, sindssygt hår. Ja. Hallo, I skal ud, I har travlt. Det er sindssygt, I skal mærke suset derude. Det er sindssygt. Ja. Åh, jeg skal lige have min, min wife Peter på. Ja. Hej, baby. Det er fandme fedt, mand. Det er sindssygt fedt. Kongen er tilbage, hva'? Ja. Jeg har tænkt på noget. Jeg vil gerne være kærester med dig igen. Ja, jeg vil også gerne være kærester igen. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, lad mig min ære præsentere. Vi er fuldstændig tilbage on track. Nu skal vi bare køre sådan her, til vi er 75. Kongen er nødsel! Ja, det har været noget af en tur for kongerne af Næstved.